Mette Frederiksen sagde for nylig en ting, som jeg synes er ret tankevækkende. I sin kongresstale i Aalborg, der gjorde hun klart, at hun er meget bekymret for den stigende ulighed, fordi den har medvirket til, at danskerne har mistet deres tro på fremtiden. Og for at genoprette danskernes tillid, jamen så mente Mette Frederiksen, at den her regerings vigtigste opgave var at styrke velfærdssamfundet gennem flere ressourcer, selvfølgelig til børnene, til de ældre, til de udsatte og til de nedslidte. Velfærdssamfundet skal styrkes, lå Mette Frederiksen forstå, fordi vores samfundsmodel har givet så mange mennesker muligheden for at leve et godt liv. I min optik der er der ret mange logiske brister i det resonemang, men særligt den sidste kommentar synes jeg er rigtig interessant, for den indeholder kimen til, hvad der er hele præmissen for Mette Frederiksens projekt, nemlig at Danmarks fremgang skyldes velfærdssamfundet. Lad os derfor se lidt nærmere på, hvad der historisk set har haft størst betydning for, at mennesker har fået mulighed for at leve et godt liv. Økonomisk vækst eller velfærdssamfundets omfordeling af ressourcerne. Min oldefar Christian J. Jensen blev født i 1890, og han startede som elev i postvæsenet, mens postdiligencerne stadig var i brug. For det gjorde man dengang, når der ikke var råd til en studentereksamen. Og han sluttede 53 år senere som generaldirektør for post- og telegrafvæsenet. Og i en tid, hvor telekommunikation via satellitter stod lige foran virkeliggørelse. I omtrent samme periode fra 1885 til 1930, jamen der voksede Danmarks velstand sammenlignet med omverdenen kraftigst. Jeg tænker engang imellem på, hvordan min oldefar må have oplevet sin samtid, hvor så mange danskere fik forbedret deres livsvilkår, og hvor så mange danskere blev løftet ud af fattigdom. Selvom det her altså lå lang tid før velfærdsstaten. Efter velfærdsstatens guldalder i slutningen af 1960'erne, jamen der gik den danske velstand sammenlignet med omverdenen tilbage. For modsat hvad mange tror, jamen så er det jo ikke velfærdsstaten som samfundsmodel, der gjorde Danmark velstående. Og hvis vi zoomer ind på, hvordan udviklingen har været de sidste 100 år for de 40% fattigste, som er den eneste gruppe, der er mulig at følge over så lang tid, jamen så er det faktisk kun en tiende del af deres indkomstfremgang, som kan tilskrives fordelingspolitik, det vil sige fordelingen af velstanden i samfundet. Resten skyldes væksten, enten direkte, eller fordi væksten har skabt mere at omfordele af. Hvis Mette Frederiksen mener, at det er vores samfundsmodel, der har givet så mange mennesker økonomiske muligheder for at leve et godt liv, jamen så har hun omkring 10% ret. De 90% af forklaringen bør i et historisk perspektiv tilskrives væksten. Det er væksten, ikke fordelingspolitikken, der har løftet danskerne ud af fattigdom. Hæver vi blikket til resten af verden, er historien i øvrigt den samme. Altså alene de sidste 20 år er 270 millioner indere, 500 millioner kinesere og 35 millioner latinamerikanere løftet ud af fattigdom. Så det blandt andet blev påpeget af Hans Rosling, jamen så er det også globalt set væksten. Ikke fordelingspolitikken, der udrydder fattigdom. I min optik, så er væksten menneskehedens største succes, men succesen er forældreløs, for det er både ingens og alles fortjeneste. Og i dag, jamen der er væksten tilsyneladende så ringeagtet, at den end ikke fortjener en plads i en socialdemokratisk fortælling om, hvad der er hele forudsætningen for, at den danske velfærdsstat kan levere velfærd til sine borgere, at der er ressourcer at omfordele. Vækst er ikke en selvfølge, og det er vigtigt at forstå, at mere omfordeling og offentlig forbrug hæmmer væksten. Hvis vi fortsat ønsker at øge menneskers mulighed for at leve et godt liv, jamen så skal vi gennem ambitiøse vækstplaner fremme rigdommen. Vi skal ikke lade os forføre af den her kortsigtede fristelse, som går på at omfordele fattigdommen. Har jeg ret? Eller er der noget, jeg har overset? Jeg vil sætte stor pris på jeres kommentarer i kommentarfeltet her under videoen, og I er også meget velkommen til at dele videoen. Det var mine ord for nu. Tak fordi I lyttede med.